Hej, i denne video vil jeg vise dig, hvordan jeg har tjent over 9.000 euro på mindre end en måned ved hjælp af Option Navigatoren. Jep, du hørte rigtigt. Jeg tjente over 9.000 euro på mindre end en måned, og du kan gøre det samme. Denne video vil tage dig igennem de enkle trin, der skal til for at begynde at bruge Option Navigator. Du behøver ikke downloade noget, det er helt gratis. Så lad os se, hvordan det fungerer. Det her er, hvordan min konto ser ud nu. Brugerfladen er meget let at forstå. Du kan se her, at jeg har 9.917 euro på min konto lige nu. Jeg begyndte for en måned siden med et depositum på 500 euro, hvilket betyder, at jeg har tjent over 9.000 euro i ren profit indtil videre. Om et øjeblik vil du med dine egne øjne se, hvordan det at bruge Option Navigator er en super enkel og super hurtig måde at tjene nemme penge på. Jeg vil tage dig igennem det hele, trin for trin, og vise dig, hvordan du åbner en konto, finansierer den, og derefter, hvordan du kan tjene disse enorme profitter. Så lad os komme i gang. Allerførst skal du tilmelde dig Option Navigator-systemet. Hvis du allerede er tilmeldt, skal du blot logge ind på din konto. Jeg vil udfylde alle felterne på tilmeldingssiden med mine oplysninger. Her vil jeg lige nævne, at Option Navigator er et nyt og uafhængigt system. Dette er vigtigt af to grunde. For det første, fordi det er nyt, og Option Navigator-teamet er nu i gang med at indsamle en brugerdatabase. Når først de når et vis antal brugere, vil de begynde at tage betaling for dette fantastiske system. Men indtil videre er det helt gratis, så du skal ikke spilde tiden. Jeg anbefaler, at du tilmelder dig, før dette rundhåndede tilbud udløber. Og for det andet, grunden til, at jeg gentager, at det er uafhængigt software, er fordi jeg nu, når først jeg er færdig med at oprette min konto, også bliver nødt til at finansiere den. Som jeg sagde tidligere, giver Option Navigator-teamet deres system væk gratis, hvilket bogstaveligt talt giver dig de hotteste handelstips, der er tusindvis af dollars værd. Okay, så da jeg klikkede på tilmeld, oprettede Option Navigator automatisk min konto. Du kan se, at de anbefaler at bruge en mailer med deres system. I denne måned er den anbefalede mailer EZ-Trader. Det er værd at nævne her, at det er vigtigt altid at bruge en etableret mailer med et godt ry. Så nu, efter at jeg har oprettet min konto, skal jeg, for at jeg frit kan bruge Option Navigator og begynde at tjene hurtige penge, foretage en første indbetaling til maileren og finansiere min konto for at begynde at handle. Læg mærke til, at indtil jeg foretager mit indledende indskud hos maileren, vil jeg ikke være i stand til at få adgang til min gratis kopi af Option Navigator. Du kan se her, at denne knap er grå, og den vil ikke lade mig komme indenfor. Så jeg klikker på Indskud ved mailer-knappen, og jeg bliver henvist til mailerens indbetalingsside. Det lukkede ikke min Option Navigator-side. Det åbnede bare en fane mere. Du kan se, at min konto med maileren, EZ-Trader i dette tilfælde, allerede er blevet oprettet automatisk af Option Navigator-systemet. Du kan også se, at min nuværende saldo hos maileren er 0. Når jeg indbetaler mit indledende indskud, vil det ses både i min mailerkonto og i min Option Navigator-konto. Her kan du vælge, hvilken betalingsmetode du gerne vil bruge. De tilbyder tonsvis af forskellige betalingsmetoder, der kan bruges i alle verdens lande. Bare rolig. Option Navigator virker kun med regulerede online binære mailere, der overholder strenge privatlivs- og fortrolighedsaftaler. Minimumsindbetalingen for de fleste mailere, herunder EZ-Trader, er 200 euro, selvom jeg normalt har tendens til at indtaste et større beløb, så jeg kan nyde en større velkomstbonus og nogle af de andre ting, forskellige mailere tilbyder ved en første indbetaling. Okay, alle tiders. Nu da du har foretaget din første indbetaling og aktiveret din konto, er du nu klar til at begynde at tjene nogle penge. Når du har finansieret din konto hos maileren, skal du gå tilbage til Option Navigator-fanen, og du vil se, at knappen Begynd at handle er grøn, hvilket betyder, at din Option Navigator-konto allerede har opfrisket og opdaget, at du har finansieret din konto. Klik på knappen, og så er du klar til at få gang i tingene. Du har sikkert bemærket, at min knap stadig er grå. Det er fordi, jeg ikke indbetalte til denne konto, siden jeg allerede har en live-konto med Option Navigator. Lad os gå tilbage til min eksisterende konto, den jeg viste dig tidligere. Okay, så her er vi tilbage på min Option Navigator-konto. Det er her, det hele sker. Jeg vil lige forklare hurtigt, hvordan det virker. Der er også en hurtig vejledning om denne side, hvis du nogensinde skulle få brug for at opfriske din viden om noget, men det er så nemt at bruge, at jeg tvivler på, at du får brug for den. For det første er listen herover aktivklasser, som Option Navigator kan anbefale. Den giver indekser, valutaer, råvarer, aktier og langsigtede muligheder. Lige under kategorilisten, du kan se Option Navigators anbefalinger for hver enkelt åben position. Grøn eller call betyder, at aktivet vil gå op,
og rød eller puts betyder, at aktivet vil gå ned. For eksempel anbefaler den her et call på Apple. Hvis du klikker på Handel nu-knappen, foretages der en investering baseret på anbefalingerne. Det her er udløbstidspunktet for netop denne option. Du vil se, at du kan vælge fra optioner, der udløber på mindre end 5 minutter, og andre op til 1 dag. Du kan også se mere information om hvert specifikt aktiv ved at klikke på pilen over hver option. Beløbet for hver handel angives lige her. Det her er min saldo. Husker du? 9.000 euro i overskud på 1 måned. Det er mit panel for handelshistorik. Her kan du se dine seneste åbne og lukkede positioner, og om de lykkedes eller ej. Her kan du sætte penge ind på din konto ved at indbetale dem på den anbefalede mailers hjemmeside. Derudover kan du finde generel information, kampagner, et undervisningscenter og få al den støtte, du behøver. Og selvfølgelig vil dette også være det sted, hvor du hæver det, du har tjent. Og nu bliver det sjovt. Lad os gøre et par handler og se, om disse anbefalinger kan hjælpe mig med at tjene nogle penge. Jeg vil foretage 7 handler på forskellige aktiver fra et par forskellige aktivklasser. Først vil jeg ændre beløbet per handel. Lige nu er det indstillet til minimumsbeløbet 25 euro. Jeg vil sætte det til 100 euro. Med andre handelssoftware er det normalt bedst at satse på aktiver, du kender og har hørt om. Du er nødt til at kende tendenserne, deres volatilitet osv. Ellers kommer du bare til at gætte, og det kan ikke sikre dig store overskud. Men med Option Navigator er det så meget lettere. Jeg behøver ikke at vide noget om aktivet selv, eller om de aktuelle tendenser, fordi softwaren allerede har foretaget valget for mig. Den har stort set gjort alt det hårde arbejde. Så jeg kan være sikker på, at uanset hvilket aktiv jeg satser på her, vil jeg vinde det meste af tiden. Okay, lad os starte med valutaer. Jeg vil søge efter noget, der udløber inden for de næste par minutter. Jeg kan se, at valutaparet euro og japanske yen er åben i 13 minutter mere, og det, at handel nu-knappen er grøn, fortæller mig, at Option Navigator foreslår, at jeg skal foretage en call på denne option. Det eneste, jeg behøver at gøre, er at trykke på knappen. Og færdig. Som du kan se, er transaktionen sendt. Nu kan jeg gå videre til det næste. Jeg vil se efter et andet aktiv, der udløber inden for de næste par minutter. Okay, her er en. Bitcoin udløber om 27 minutter. Her er handelsknappen rød, hvilket betyder, at Option Navigator foreslår, at jeg placerer et put på denne option. Jeg satser 100 euro igen. Det eneste, jeg behøver at gøre, er at klikke på Handel nu-knappen. Sådan. Transaktion sendt. Og glem ikke, at jeg kan se alle de handler, jeg har gjort foreløbig under panelet for åbne optioner. Nemt, ikke? Okay, nu vil jeg vælge en anden kategori. Jeg vil vælge amerikanske aktiver denne gang. Okay, her er alle de aktiver, der er tilgængelige lige nu i USA. Okay, her er en. Apple. Den udløber om 57 minutter fra nu af, og Option Navigatoren anbefaler et put. Klik på Handel nu-knappen. Og færdig. Og der er den under åbne positioner-panelet. Okay, jeg tror, du kan se ideen i det. Jeg har tænkt mig at vælge 3 lidt hurtigere. Jeg vælger bare nogle navne, jeg har hørt om før. Google, den kender jeg da. Klik på Handel nu-knappen og færdig. Den næste, jeg vil vælge, er Microsoft. Handel nu, og så kan vi gå videre til den sidste. Sidste, men ikke mindste, AT&T. Jo, klik her, og jeg er færdig. Min saldo blev ikke opdateret. Det kan ske samtidig. Jeg klikker lige her på opdateringsknappen. Det vil løse problemet. Og igen, jeg kan se alle mine åbne transaktioner her. Der er tonsvis af andre handler, jeg kan gøre, men jeg har allerede gjort 7, som jeg synes er nok til en omgang. Du kan se her, at jeg nu har 9.217 euro på min konto, 700 euro mindre, end jeg startede med, hvilket er helt normalt, da jeg gjorde 7 handler på 100 euro. Glem ikke, at hvis du foretrækker det, kan du ændre beløbet for hver handel her. Jeg kan bare godt lide at holde det så simpelt som muligt. Jeg kan se, at mine sidste handler udløber om omkring 55 minutter, så det jeg har tænkt mig at gøre er at standse videoen, så du ikke behøver at vente så længe, og så komme tilbage nogle minutter efter den sidste handel udløber. Vi ses lige om lidt. Okay, her er vi en time senere. Du kan se, at mit åben position-panel er tomt,
og det betyder, at alle de handler, jeg har gjort i den sidste time, er udløbet allerede. Jeg vil nu gå til panelet med lukkede positioner. Husk, at enhver position, som udløb in the money, vil være markeret med et grønt V-tegn. Wow, fantastisk! 6 ud af 7 handler var en succes. Lad os se på min saldo. Utroligt! Den er nået op på 10.497 euro. Det er 580 euro i overskud på en time, som er endnu mere, end jeg havde regnet med. Jeg kunne umuligt have tjent så meget, uden at følge tendenserne i Option Navigator. Okay, jeg vandt 85% af handlerne i dag, men det siger sig selv, at du ikke vil vinde alle dine handler hele tiden. Det er helt klart umuligt. Det, der betyder noget, er, at du ender med at vinde oftere, end du taber. Og det er det, Option Navigator lader dig gøre. Vinde mere, end du taber. Meget mere. Jeg har handlet binære optioner online før, men jeg kan ærligt sige, at Option Navigator gør det stort set risikofrit og hurtigere og nemmere end nogensinde før. Jeg håber, du kunne lide denne video. Tak og god fornøjelse.